Hvad så som, og velkommen til 7. episode af OB Karrieren. 7. episode er i gang, og vi skal til sidste kamp. Sidste kamp før mesterskabsspillet, og det bliver altså nogen, som vi faktisk skal møde mesterskabsspillet, for det er Brøndby, som er 4 point foran os. Nok en af de vigtigste kampe i sæsonen ude mod Brøndby. Så det er den sidste kamp inden mesterskabsspil. Og alle er sikret en mesterskabsplads, undtagen Nordsjælland. De er point med Vejle og 1 point foran Silkeborg og Lyngby, 2 point foran Randers. Og så det er til sin af dem, der kæmper. Og så 11 og 12 kan ikke komme med, det er Viborg og videre. Men ja, i dag der har vi selvfølgelig Brøndby-kampen, som skal spilles, og så går vi i gang med mesterskabsspillet. Ja, jeg tænker lige, at vi tager en Hellander ud, og ellers spiller vi bare med det hold, som vi kan lide. Bom. Kunne ellers sætte noget defensivt, tænker jeg. Det kan vi godt. Så kunne ellers sætte for mange, og så var det Sarnen i stedet for Hellander. Skal vi? Jeg skal bare tage et sæde af, vi skal ikke køre noget. Så. Vigtig kamp her ude mod Brøndby, som bare skal vendes egentlig. Det skal den bare. Den skal egentlig bare vendes. Så meget af det. Så. Der skal presses. Presses. Det er oj, oj, nej. Hvor er det? Helvede, jeg kommer igennem der med corona. Men desværre er afslutningen der bare ikke. Åh, ærgerligt. Uha, hvad har vi? Lang bold dem. Oj. Ja, vi får den her. Nej, hvad laver jeg? Hvad laver jeg? Det var ikke meningen af mig. Please. Nej. De sko. Ej, det, hvor er det bare klam, der scorer på. Jeg vil spille den bagud på det der indkast. Og så spiller han den lige til Brøndby-spilleren. Jeg ved ikke, hvad I tænker på. Jeg ved... Fucking Jule er value, som I bare... Jamen, for fanden der også. Okay, wow. Godt. Hvad laver du, Osmond? Hvad er det også, du laver? Fjeld, som jeg har købt. Okay. Hvorfor spiller du ind offside? Ja, okay, kæmpe offside. Den skal tak. Jeg skulle sige, den skal blive dømt. Altså, du har ikke haft en heldig rolle her i starten. Jamen, er det ikke gul rødt? Jo, det er det! Hvad fanden er det, Sam Field? Okay, vi køber da lige en, der hedder Sam Field. Han får gul rødt på 17 minutter. Hvad er det, han laver? Det er sådan noget, der jeg kunne finde på. Det samme sted har han været gul for 5 minutter siden. Jeg ved ikke lige, hvad han laver der. Ej, Antolo, du kan godt have bedre arrangement end den. Okay, nu har vi en god chance. Jeg ved ikke, hvad han var med på om, men jeg har valgt deres angreb. Det tænker jeg. Hvad fanden skal der? Chili security. Står vi nu. Kom så, hvad sagde han? Nej, nej, nej. Avion. Avion. Ja, det er godt, det er godt, det er fint, det er fint. Fint. Kom så, Martin Hansen. Det gør, hvad sagde han?
Uso. Corona, ja, det er godt. Edit. Edit. 6 minutter efter, de har fået rødt kort. Med Sam Fjold. Jeg aner ikke, hvad han lavede. Det var det samme sted. Han bare fældte mig 2 gange. Jeg aner ikke, hvad han tænkte på. Nå. Kan ikke? Nå. Tænkte jeg mig, jeg ikke kunne skære. Det var lige, min ledning var højt ud. For helvede. Okay. Kan godt. Og 10 altar. Kom så, Edik Sanchez. Corona ikke løber for sig. Der. Øj, lige midt på. Det var tæt på, at løb den i selvmord, ham der. Men det var, om det var Jakob Rasmussen. Okay, Valis. Ro på. Ro på, Valis. Kommer de Jørgens for. Der var den altså videre. Ud til Nervian, Avion, Mr. Bolden, okay, det var præcis det, som han lavede. For 10 minutter sådan. En judo. Åh, oh, ja, jeg spilte den så lidt før. Åh, Uso. Turai. Oj, det er Corona. Jeg skyder bare med ham. Åh, jævne. Pænsredden. Okay, Chavez. Jeg gør sådan her. Turai. Ah. Jeg gør også med sådan, han har en Antone. Chavez. Der. Ui, hvad er det, han er? Men vi presser godt på. Erik Sanchez. Ej, det var godt nok rigtigt. Det var ikke engang et power shot. Det var bare elendigt. Ui. Hette. Ja, det gør det også. Antona. Corona. Der skal skydes. Altså, pis. Kom så, det er ikke sådan, det er fint. Woso, hvorfor er det ham, der skal dække til skuddet? Ja, pff, flot. Wow. Snart pause. Vi er ikke foran. Vi har haft så mange chancer. Det bliver godt. Det er så fedt, de fik rødt. Den er vigtig. Godt valgt, Sarnan. Kom så, Boetorai. Over til Corona. Finesse med venstre, og vi får en gang i de øjne. 2 måneder nok til. Kevin Mensa. Tilbage til hjemme. Ja, edit ved pause. Edit. Okay. Hvis vi kan få den her sejr, så er vi kun 1 point bagud. Hvis det er uafgjort, så er vi stadig 4. Hvis vi taber, er det 7. Så er det meget vigtigt, den her. Vi kan få en sejr her. Med det her røde kort, de har. Kom så. En eller anden. Løb dybt. Løb dybt. Ja, det er godt. Kom så, Erik Sanchez. Der. Bum, nej. Blokeret. Antona. Kend forbi, det er for slatten. Men jeg er nødt til at skyde derude fra, for jeg kan ikke komme ind i feltet, på grund af, at de står med 8 mand derinde. Så jeg er nødt til at tage de der lange skud, som bare hele tiden røg forbi. Og det tror jeg, at Brøndby er meget tilfreds med. De er nok meget tilfreds med, hvis man bare er nødt til. Jeg tænker, det er det, de håber på lige nu. Ej, please. Angelo, godt. Bum. Vega. Vega. Oj. Boetorai. Åh, igen med mig med pens. Åh, Corona. Vega på sakse. Hvad fanden var det? Mona, var det samme? Nå, no, sejt på Corona. Jo. Hvad, nu kan jeg se det der sakse. Han rammer den bare i det der. Og så er jeg offside. Men to be fair, jeg tænker ikke, at Sarlin bliver så god på det skud, som jeg tror det er. Og San Juno, nej, nej, nej. Den skal vende San Juno, presse. Ja, det er godt, San Juno, presse videre, presse. Nå, nej, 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 ikke god.
2-1. Og det, I tænker nok, hvorfor fuck går du ud med en keeper? Det gør jeg. Men han, som I kan se, så tripper han bare på stregen. Jeg holdt trekant i bunden. Men det er altså fucking ufortjent. De har haft én chance, siden de fik rødt score. Jeg har haft sådan 1000. Jeg får ikke lov til at score. Okay, hvorfor er der ikke nogen, der gider løbe med? Nu kig! Nu ring der, og de kan bare sætte nogle motoren for at døbe den. Okay! Afjen døbe den. 3-1. For hjørne, altså de får nogle gode skud. Jeg får... Min skud er bare forbi hele tiden, jo. Kom nu. Men hvordan kan jeg ikke gå op i duellen, når jeg trykker rundt? Du kan da godt få dig selv til at gå op i en duel. Antona. Hvorfor spiller den hen til en spiller, jeg ikke vil spille? Den skulle jo bare spille i dybden, jo. Lad nu være med at trække tid, Ben Elvas. Lad nu være med at løbe et sted hen, som jeg ikke beder jer om. Åh, jeg tror, det er fint. Jamen, prøv at kigge. Og så fælder den min egen spiller. Nogle gange ser jeg bare. Der. Kom nu, Antona. Der. Hvad er det der for en finesse? Du skal bare lægge den sikkert over i den lange. Og så skyder du så fucking elendigt. Og hvad fanden har den lavet med min? Hvorfor er du rejet op i angrebet? Seriøst. Men helt seriøst, mand. Hvor er det bare... elendighederne selv, mand. Eller, jeg kan godt tage en køder ind her til sidst. Ikke fordi jeg kommer til at gøre noget, men ja. Jeg kan lige så godt prøve. Altså, det er alligevel elendighederne. Men hvor er det måske bare sådan lidt? Hvorfor? Godt helander. Corona. Bukarte. Corona. Bum. Meget hård aflæring for Corona. Men Chavez han får den, og jeg går lige ind i mål bare lige for at tage bolden. Fordi vi skal i gang. Prøv at hælde den. I kan se, der er død til bolden, og så er det meget hård aflæring for Corona. Vildt nok, han når at få den, så hvis jeg spager mig bare rundt der, for det er alt for roligt, så han når lige at få den. Men lidt mere, fordi jeg føler, at Helander, han dækker ham. Var det ikke Helander, der var gået med fra ham egentlig? Nå, seriøst. Godt, god Tone. Du spiller dig selv, fordi at fucking Corona ikke løber dybt, så spilte han sig selv. De kan bare løbe nogle klejber enten med den her. Okay, ja det var faktisk en anden der. Ja, lader den bare lige sige. Hvorfor går du ned og ligger der? De har rødt kort. Det er sgu ikke os, der skal sidde så træk. Det er dem, hvis det er. Kom så, Bukarte. Kom så. Der. Nej. Nå. Ja, det er fint. Bum. Der. Chavez. Der. Jeg havde lidt håbet. Og der kommer ikke nogen. Jeg prøver at vælge en spiller. Hvorfor kommer der ikke nogen? Og men hvor er det bare elendigheden selv det her? Hvorfor slår han ikke af? Tak, Helander. 2-2. Selvom de har rødt kort. Og der er også spil 2 minutter over. Hvorfor? Jeg skulle ikke stoppe med at spille. Jeg havde regnet med, at han førte det af. Men hvorfor var der ikke nogen, der pressede, altså? Altså, jeg spiller med den her. Så kører dummer så mod Vejle. Ja, men vi er stadig 4 punkt bag runden. Nu går vi ind i næste spil. Det er lavet sådan en god måde at komme ind i. Just a couple of questions for you. Jeg forventede bare at købe en tegn, men bare fordi... Ja, vores spil bekommer. Det gør det.
Og så hænger dem op bare sådan. Drengene gav jo drengene også fra, fordi der var en vi burde have vundet, men er det ikke også så snart, fordi det er ikke sådan. Thank you for... Ja, vi burde have vundet. Men får vi der. Så kom man og fik nogen sådan nogen, fordi... Nej. Hvad skal det nu? Simon Dahl blev lånt til Odds BK i et halvt år. Okay. Det må ske det sidste af billeder. Hey, skal vi ikke lige se, hvem der kommer med til at se? Nordsjælland kæmpe jummer. Okay, var Nordsjælland. Okay, så Silkeborg, Vejle, Lindenbjørn, Anders, de mislykkes desværre. Er jo let for dem. Jeg kan sygt ikke. På en, jeg så lyst til her. Sæt det lidt. Okay. International Adventure Farm. Mod det med mit landshold. Jeg har selvfølgelig været sarnen, men jeg er lidt træt. Jeg kan bare udsige, hvad sarnen. Og så den skift. Den rigtig sarnen. 1-1 syvlar, det er min James far. Hvad husker så? Hvad sker der nu? Sam Hansen til Lausanne Sport i 12 måneder. Det må have sket i sidste episode. Jeg har vundet. Men før. Sam Hansen. Jeg giver ikke rigtig en fuck, fordi jeg venter ikke. Jeg skal nok spille dem. Det er det. Jeg vil gerne lige hurtigt lave det rigtige hold, for Sarnen skal jo ikke være inde på det rigtige hold, han er stadig træt. Det skal jo være den der rigtige hold, så. Hunt. Skud til Taylor, mand. Ej, hvorfor er det ikke ret deske, der står? De spiller med Jura og hinanden. Okay, det fatter jeg altså ikke en skid af. Hvorfor? Okay, den tager på min kamp. Jeg aner ikke lige. Hvad er? Har jeg sovet i timen? Hvad har jeg lavet? Sådan der. Hov, jeg må sidde lige på bændet. Det var det. Jeg ved, om vi kan vinde mod Skotland. Nu er det ikke så vores gode hold. Vi spiller mig det godt desk ind. Lad os se. Ja. Tænk lige, hvad sådan han må have sådan tale. Så kan det være, hvor tale han kommer og score. Who knows? Men Tommy Faye fik gul rødt, og så scorede de lige. Vi prøver ikke en par, vi scorede eller. Okay, Danmark er en fjerde nummer i et land. Men vi vandt kun 2-1 mod Salomino. Okay. Så der, vi starter simpelthen ud med den hårdeste kamp. Ud mod CK. Og så ud mod Brøndby igen. Vi starter simpelthen hårdt ud mod CK. Og CK er ikke en fuck for, så den hurtigste den er altid, fordi jeg tabte dem begge gange, hvor det bare sønderbumpet. Altså, hvordan er du så træt, Anjulo? Nej, ikke Anjulo. Ja, okay, Anjulo er også røvtræt, men hvad sammen? Altså, hvad er det, du laver? Du skal spille, for det er Anjulo også med. Har jeg ikke nogen ekstra? Jo, jeg har Maugetsen. Ej, hvor fedt. Ingen Maugetsen. Chavez, han er altså også. Han er åbenbart også træt. Indsen er meget. Jeg satser på en Al-Hajj. Og så en Tuna. Tænker bare Al-Hajj derude. Så bliver rundt på Corona og Al-Hajj. Bum. Må jeg sikre, hvor hurtigt den der. Vi tager 100 med. Ja, 3-1.
Birger Mille med 2 og så Nolland. Vega score. Fedt. Og Brøndby top mod Midtland. Fedt, men Midtland over deres, de kan overindhente os. Og de, det har de faktisk gjort, de har overindhente os. Nordsjælland skal vi ikke være bange for. Men okay. Det, du blev sgu da udsaget, huh? Mane, du var på. Du startede endda ind. Nogle gange så fatter jeg ikke. Så fatter jeg ikke, Eva. Alarge, du skal være energi. Så var det Sarnen, du skal være på kun energi. Du er helt færdig. Mange energi. Gruppe energi. Algo energi. Oroso energi. Antioto energi. Og Helland energi. Chavez energi. Samtidig energi. Corona energi. Solar energi. Og Vega kun energi. Og hvor gik den her? Bum. Sådan der. Så må vi se om de led sådan. Nu smider vi Brøndby ind. Ja, og de er friske. Nu spiller vi dem som højdepunkter, fordi vi har lige taget en vej på Brøndby. Så gider man ikke rigtig. Men det var en god grund, så han var ude mod Midtland. Han der, han er sikkert inde mod os igen. Men når det er god grund, er det en kamp du ude, når det er direkte, er det to. Let's go. Jeg har nok bakket til Brøndby efter 4 minutter. Ej, hvor fedt. Hvor er det fedt, vi har noget smidt bolden af. Nå, let's go. Den skal bare clears, det bliver den ikke. Nej, og det der. Det der, det kan jeg ikke tage høres. Jeg genstarter kampen. I må sige, det er snød, hvad der er, jeg leder. Det der, det kan jeg ikke tage seriøst. Jeg kan ikke tage seriøst, at de får et hjørne efter. Nu, hvorfor starter de med bolden? Jeg har lige startet med den. Nu får jeg et hjørne. Nej, de får et hjørne. Hva? Hvorfor starter de med bolden? Okay, jeg må så dække O herop. Jeg må dække O herop. Jeg følger O heres løb. Ja, okay, nemlig. Lækkert. Ja, okay. De får et hjørne, men de får den ikke taget. Det er fint. Prøv en B-angreb. Okay. Bare nok Marne. Ja, der er Uruzu, tænker jeg. Oj, jeg er alt for langt trækker, hvad det er. Den bliver nemt taklet. Kontraangreb, så den faktisk for her. Hvad skal jeg gøre her? Så kontraangreb. Bum. Bum. Der. Oj, corona. Bare skyd. Ja, hvad? Ej, hvor det. Hvor er det bare unfair. Jeg skyder med corona. Den er på vejen. Den er 1 meter fra linjen. Det er karma for at genstarte. Okay, fair. Jeg er bare nødt til at træde den. Det er jo bedre content for jer, hvis jeg får noget i Europa, jo. Der var det lækkert. Corona, hvorfor midt på? Jørgens bakse på, når vi er anhaler, for jeg tænker lige, hvorfor det der, men vi er anhaler. Okay, vi skal bare tage her. For jeg ved, at de ligger den med her. Eller Lauritsen. Det kan da faktisk godt være, at de ligger den til Lauritsen, men jeg er klar. Frisbak til Odense. Ja, sådan et lortet. Pisse. Idiotisk. Tænk, hvis jeg scorer. Ikke fordi jeg tror på det. Ej, den ligger også elendig. Det var engang, da jeg lagde den, men ja. Hvorfor er det sådan et dårligt sted? Jeg kan sgu da ikke score herfra. Altså, jeg kan spille bolden. Jeg blev væltet. Vil nok da ikke. Jeg gider ikke det her spil mere. Især jeg trykker trekant 8 år efter, så prøver jeg at trykke kryds igen, fordi der er jo 5 meters offside. Men det jeg trykkede, var der ikke, der løb han. Og hvorfor der en, der løber inde i offsiden? Jamen, den her scorer jeg jo heller ikke på. Der er en eller anden, der skal komme løbende. Jeg er nødt til bare at skyde med Antone. Jamen, prøv at se det der, altså. 0-0 ligger, ja. Elendig kamp.
Fucking elendigt. Hvor er det vildt, at de her fix højdepunkter. Er det ikke vildt? Noget, der også er vildt, det er fordi, jeg har to fives. Jeg har en lysråd her om bagved, som jeg ikke så. Det er den ene lysråd, der er jeg har fået lov at tage på en mere. Og det er så godt. Oh. Men 0-0 i kampen her. Jeg vil ikke sige det godt. Vil I sige det godt? Smid en kommentar. Smid en kommentar. Hov. Bum. OB målløs er færre mod Brøndby, ja. Men Brøndby er også meget nogle idioter. Jeg må prøve at se, at så vinder Midtjylland. Og så vinder Midtjylland. Amen. Har vi ses det her? Og det er i hvert fald tyskerne, tænker vi skal det. Jeg vil sige, at det er vores bare elendigt. Det behøver i hvert fald ikke mere. Når det er slut, jeg tror, ja det er april, og det er faktisk slut nu. Ja, det finder vi over det. Der er det slut. Men på rejse med dem noget og tænke med af. Hvad siger vi her? Så bare tage Danmark, altså. Ja. Lad med dig, med dig. If you need blood or die, yeah, feel. Og så har vi en AGF-kamp, og man skal jo næsten spille alt undtale Nordsjælland. For Nordsjælland kan vi nemt hurtigt, som jeg bare vil. Fordi AGF, den tænker jeg også bare, vi hurtigt, som jeg er, fordi det er sådan lidt. Ja, de er anden pladsen, vi vinder ikke over dem. Så det er også bare en hurtigt, som jeg er. Ja, 200 kort, så siger jeg, der er ikke noget at gøre. Vores hold er bedre end deres, men det vil I jo ikke. Vi har så mange 80 rated, men vi burde holde næsten bedre end FCK, man. Inden så spiller ofte, det gør du også, du bliver indskiftet i hver kamp på Cardi. Og nu er det Nordsjælland. Let's go. Så kan vi da, hvorfor Martin Hansen nu? Han skriver vel bare tak for at spille til. Nej, okay. Han skriver, at vi ikke skal spille med en trofæerne. Ja, det, altså, I vil have rykket ned i virkeligheden. Det ved I godt, det gør. Okay. Den spiller vi bare højdepunkter på. Nu skal jeg bare igennem sæsonen, for jeg har givet op på europæisk. Det har jeg. Midtland er også over ellers, så jeg har givet op. Det er slut. Fordi Midtland og Brøndby, de vinder sikkert også mod FCK og AGF og sådan noget. Og jeg tæmmer sikkert den der gamle Brøndby og fucking Nordland. Så jeg har givet op. Vi får ikke europæisk næste sæson. Vi går bare vanvittigt. Med det hold, vi har. Jeg får se. Kontra til Nordland. Måske lidt bedre, men det er dem, der får highlighten. Det er game. Det er sådan, de tager fra. Da OB startede sæsonen, at de ikke tager, at vi har så mange gode spillere i over 70 vinde. Det har Nordsjælland jo. Sjællerup er ikke engang 70 sikkert. Jeg mener Sjællerup. Fik mørder. Kontor ikke er i medie har den. Han går ned. Det her, det vil aldrig være et kontor i virkeligheden. Men jeg tager det der. Hvis jeg kan få noget ud af det, men det kan jeg ikke, for der er. Nej, det var der ikke, men jeg mistede bolden, så det. Pips mig op, kontra til at jeg er lidt ligeglad med den kontra der. Der sker ikke noget i den alligevel. Prøv at se, jeg spiller den derude, og så mister jeg den. Ah. Kom nu. Alexis Vega til 1-0. Oh my god. Jeg tænkte, at jeg lavede den der dybe og der er offside, fordi der var ikke nogen Nordland-spiller. For fuck var der ikke det. Og så tager han selvfølgelig et alt for langt træk til sidst, som jeg ikke beder ham om. Men nej, jeg får ikke lov til at se den i gang, så meget. Men det er også landet, men jeg ikke får lov til. Men han når da lige at få den smøbet over, det ved jeg ikke. Det er ligeglad med det i Bollemor. Ja, okay, det er også elendigt. De får simpelthen lov til at spille videre. Wow. Og jeg kan jo ikke se noget, det er jo mega sløret. Aner ikke hvorfor. Jeg har internet. Indlægsmodulation, så vi er i anden halvleg. Den skal vendes, den her. Begge kampe mod Nordsjælland skal vendes. Erik Sanchez mister dem alle sammen. Elendige bold, der ligger. Inden på en sekund. Og det er simpelthen coronavirusen. Jeg tror, jeg vil lægge den tilbage os, det her. Og så over. Og så finnes. Midt på. Wow. Langt inden lægger uden til. I 64. Det skal løres i Dortmund. Langt indlæg her over til Vega. Skal der skydes på den? Nej, okay, det skal der ikke. Det var en elendig. Okay, jeg fik den faktisk videre. Corona.
Lang John, nej, okay, lige med på. Offside. Skal det ikke offside? Nå, vi vinder 1-0. Ikke fordi, hvis det nu ender på målforskellen, at vi ikke gør noget, fordi det bliver bare 1-0 sejre og 0-0 og... Nå, men lækker nok med en sejr i hvert fald. Den skulle op ind. Det skulle den. Men hvad siger vi? Ja. Nu har Midtland også overhalde, overhalde Brøndby. Nå, Brøndby har ikke spillet engang. Nu møder vi faktisk Midtland hjemme. Hvad siger vi? Brøndby overhalde tilbage. Ja. Men den fik jeg op, og nu var det. De er dumt, så. Nu møder vi den. Sidste kamp for episoden. Mod her. Hjemme mod Midtland, og den spænder vi. Sidste kamp for episoden. Så det er Nordsjælland kamp, der er bagefter, så spiller jeg den. Men ellers er det sidste kamp. Eller jeg spiller den. Jeg spiller den i højdevogn op. Det er kun, hvis det er Nordsjælland kamp. Corona, en tuna, spæse corona, Chavez, corona, Sanchez, okay, der er kæmpe med fris, Blakedom, okay, interessant dommer, spørg, Vuso, det skal faktisk loppes dybt, men hvorfor er det ham, den blev, okay, jeg får den simpelthen dybt alligevel, Sanchez, corona er bare, det er blokeret åbenbart, nej, hvad, to, hvad laver vi? Du får simpelthen bare nogen til det. Okay, men han kommer hjem, fordi den der var bedre. Altså, Russo, hvor skal jeg lægge den hen? Jeg er sådan lidt med, hvor jeg skal lægge den, så jeg tror bare, jeg løber. Det går alligevel ikke i mig. Nå, okay, jeg kan bare lægge den der, bum, okay. Han greb den ikke, okay, så kan jeg hætte med Russo, nej, okay. Så han just, ja. Chavez. Powershot måske her, og blokeret vi får et hjørne. Får simpelthen et hjørne her. Chavez, vi giver den bare fuld power, så den ligger på bagerste. Clearet Antuna, får den prikket videre. Små rum her. Vi kommer hjem, nej. Lige Dalsgaard til sidst, der ødelægger det bare. Der kan vi lige få den taklet. Hvad laver de? Og så clearer de den, de var ikke presset. Lad den da. Og lige får den så lige vand. Jeg tror, de er lidt lige noget. Det er jeg faktisk ikke. Nå, okay, nu har den. Her og sen. Der. Nej, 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 nej. Grebet ud af Martin Hansen. The Myth. Hvad er det, man siger? Jeg ved, man siger The Myth of the Legend. Åh, hvad er det, man siger? Der er jo tre ord. Altså de to sidste er The Myth og The Legend. Jeg plejer bare altid at have det. Ej, det er offside. Jeps. Ærgerligt. Nej, jeg løber bare med en tuner, fordi de laver en kort ind her. Bum, nej, han vækker mig fuldstændig. Nå. Dødt bold, det får han ikke lov til at holde være sådan. Og... Oj. Oliver. Olsen. Olsen. Åh nej, Chalice. Chalice. Åh, nej, Oliver. Ja, det er godt, Chavez. Bum. Ah, der skal bare løbe skort under. Bum. Ja, lortebolle ligger i løbten. Men det er fair. Kom nu, kom nu, kom nu. Vi er nødt til at klare den der. Hvad siger vi? Okay, den ligger kort. Den går aldrig an. Nej, for godt. Sikker redning på stregen af Uso. Den sidder sagt. Kom så, Alex Sanchez. Den skal faktisk bare ligge derovre, Alex Sanchez. Jeg tror godt, Vega han kan få den. Men ja, det kan han også godt. Ui, Vega. Vega. Alexis Vega. Jørne. Der er corona her. Antuna misser fuldstændig hovedet. Alex Sanchez. Helander. Du skal i hvert fald ikke tage et skud, Helander. Oj, Vega. Skudfind. Og skudfind. Nej, det følte ikke, der var pladsen, så jeg må nu så lige lave dobbelt skudfind. Ah, pis.
Nå, Los Angeles. Du kan desværre ikke komme forbi her. Charlize. Brynhildsen. Tjo. Ja, godt, Uvuso. Kom så, Uvuso. Bare presse. Jeg er sådan... Nej. Okay, alt for langt. For langt kan jeg... Det var først... Nå, det var mål. Nå, jeg skulle... Behøvede jeg ikke at nå den. Jeg var først alligevel startet med Martin Hansen. Det vil godt nok være dumt. Oj, chances. Ja, trykket trekant for en halv time siden. Tjo, hvad laver du? Tjo, hjem. Nej, Uvuso får den ikke. Heldigvis redning af Martin Hansen, men der er altså hjørne. Som, fordi han åbenbart ikke fløjer her, som tiden er gået. Det er jo fedt. Der skal flyttes af. Det bliver der også gjort i virkeligheden. Men her... Okay, han giver dem ikke et hjørne mere. Heldigvis. Vanvittig redning af Martin Hansen. Jeg har ikke været noget af dem der, men... Ja. 0-0 på pausen igen. 0-0. Der er bare overhovedet ikke nogen mål i her gang. Altså, jeg er også nødt til at se, prøve at se det der. Hvad fanden, altså. Ja, det er jeg nødt til at se. Hvad siger vi? Indlægget kommer der. Altså, er det så OS? Det her, eller er det Brynhildsen? Det er Brynhildsen, okay. Og, så stor er den på stedet. Prøv at kigge den redning der. Med en hånd. What the fuck? Og så får de heldigvis ikke et hjørne med. Han fløjte ind med en stag. Gæt er godt. Okay, det er godt. Tjo. Fæler. Okay, og Vosu. Nej. Jeg skal have Tjo. Jeg skal have dem alle. Ja, det er en for lang bold, Martin Hansen. Lækkert. Offside, lækkert. Og han trækker selvfølgelig bare tid med at løbe rundt og ligne en spasser. Hvor er det latterligt. Altså, hvad fuck er det der? Altså... Fucking lortet tjo, der er ikke nogen, der ligner. Offside på tjo, men den bliver selvfølgelig ikke dømt. Fordi vi er faldet lortespand. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har købt det. Hvis jeg ikke havde den her kanal, tror jeg faktisk ikke, at jeg ville købe FIFA. Det tror jeg faktisk ikke. Det er kun på grund af, at jeg har den her kanal. Ah, bare roligt, det er jokes, mand. Det var ikke der, jeg ville spille den hen. Hvad skal jeg gøre? Jeg tror bare, jeg hurtigt simulerer den. Vi ses i næste episode. Hej.